Hej, mit navn er Frederik Damor. Jeg kender mig fra Damor Life eller Detox til Liv. Jeg er det, vi kalder en alternativ behandler, som holder foredrag og behandler rundt omkring i hele verden, og behandler en hel masse kroniske sygdomme. Jeg har tænkt nu, når jeg kommer til Jylland nu den 4. og 5. Jeg vil gerne holde et foredrag om kroniske sygdomme og om hvordan kroppen fungerer, og hvad det er for tilskud, som er gode for os. For det er jo forskelligt fra menneske til menneske. Også hvordan man kan spise, og hvordan man kan hjælpe med dårligere vaner og forskellige ting. Og man bare får det rigtige supplement, eller man får det rigtige tilskud, man får det rigtige til eksempel homeopatisk medicin, så kan man støtte sin krop rigtig, rigtig meget. For det bliver holdt op i års. Til selve det kursus, som jeg holder i oktober, november og januar, der kommer også i det pris der kommer også ampulko med, så at de får udrenset lever og nye mavetarm. Der kommer også nogle forskellige gaver, og sådan, som jeg har fået sponsoreret af forskellige firmaer. Det vi skal arbejde rigtig meget med på det kursus, det er faktisk dig selv. Det er dig selv, det hele handler om, og det er også det der med det fysiske side og den psykiske side. Altså vi skal arbejde meget med at finde ud af, hvordan din krop fungerer. For vi har jo forskellige kropper alle sammen, og nogle lidt tykke, og nogle lidt for tynde, og nogle har eksem, og nogle har ondt i maven, og nogle de spiser ikke rigtigt, og nogle som til eksempel spiser helt perfekt, men stadigvæk har problemer. Men hvorfor har det det? Så vi går ind og kigger rigtig meget op på det kroniske sygdomme. Også af dem, som til eksempel A-behandler, men som ikke rigtig kan finde ud af, jamen, hvad er det, der fungerer? For vi alle sammen har et eller andet i os selv, som bare ikke fungerer. Og det ser jeg på, om vi kan tage hul. På kurset også, der har man den der muligheden også, at for det første mødes vi til eksempel hver måned, en gang om måneden i 3 måneder, en hel dag, der vi har undervisning om forskellige ting. Om til eksempel den ene gang, der har vi til eksempel rigtig meget om kost, om hvordan det er at leve på den her måde, til eksempel på detox-måden, der spiser kød, grøntsager, salat, olie og vand og frugt. Og hvordan det er at leve på den, og hvordan det er at falde i, og hvordan det er at spise på nogle andre måder. Men det der med, at vi finder ud af, at det her er ikke en kur, det er en livsstil. Og det som er så positivt ved den her kurs, det der til eksempel, at jeg har hele tiden min hjælp de næste 3 måneder. Hver 14. Der mødes vi også over Viber eller Skype. Og de kan faktisk altid ringe. Altid velkommen og kontakte mig. Tak for at I lytter med, og I skal huske en ting, som er meget, meget vigtig. I kan altid ringe til mig, I kan altid skrive til mig. God jul og godt nytår.